Programmet præsenteres af Odset. Nu er spørger, vi taber 3-2 her i Silkeborg i dag. Hvordan ser du kampen derinde? Det er sådan et dag og nat. Jeg synes, vi spiller en god og sprudlende første halvleg, hvor vi scorer 2 gode mål. De scorer lidt et grimt mål, synes jeg. Som vi godt kunne have undgået på flere parametre. Så jeg synes, altså, så kommer vi slet ikke ud til anden halvleg. Det er jo lidt symptomatisk for den situation, vi er i lige nu, men det er bare ikke en undskyldning. Og, altså, jeg kan også gøre meget bedre. Så jeg tror, vi alle sammen er helt vildt skuffet. Men Jonas, det spiller en fuldstændig fantastisk første halvleg. Kommer ud af startblokken med fulde gardiner og har flere gode angreb og scorer 2 gode mål. Hvad sker der lige i pausen? Altså, I virker som helt forvandlet til desværre til den negative side til anden halvleg. Jamen, det er jo ikke fordi, vi går ned og snakker om, at vi skal ud og spille en pisse anden halvleg. Vi snakker om, at vi skal ned, vi går ned, og så snakker vi om, at vi skal ud til anden halvleg. Vi skal score det 3-1 mål, og vi skal blive ved med at sidde på dem, men det kollapser lidt kollektivt. Det bliver måske også sat i gang af en lidt kontroversiel beslutning af kampens dommer Jakob Kjellet, der vælger at fløje til straffespark i det 62. minut. Hvordan ser du den situation omkring straffesparket der? Jeg synes bare, du ved, altså hvis den bliver dømt, så kan der bare dømmes for rigtig meget. Det skal ikke være en undskyldning, fordi selvfølgelig kan jeg jo lade være med at have fat i det og bare stige op og vinde den, men det er nogle gange sådan, det er inde i feltet, at man har lidt fat i hinanden, og jeg synes ikke, det er et straffe, hvad det nu hedder. Gammelby står på benene efter situationen, og jeg vinder den duel, så jeg synes ikke, det er et straffe, men det synes dommeren. Så det blev jo ikke den adventskab, vi alle sammen havde håbet på i form af 3 point her i Silkeborg, men nu vender jo så FC Midtjylland i den sidste kamp inden vinterpausen. Hvordan kan vi se frem mod den kamp? Jamen, det er en kamp, vi skal vinde, og vi skal tage det med fra første halvleg, som var rigtig godt. Så tror jeg, vi skal forsøge at lære af anden halvleg. Tak for det, Jonas. Programmet blev præsenteret af Odset.